Har du en far og en mor? Ja. Har du det? Ja, ikke en far. Ikke nogen far? Jeg havde en, han i tage. Han døde. Han døde? Ja. Han faldt i vand og druknede. Nå. Han hed Tage. Ja. Har du så ikke fået en far igen? Nej, hun har smidt. Jeg har haft over 12, så hun smidt dem ud. De kastede med gaffel og knive. Brygknive til lærken og briller. Gør de det? Kastede de med det? Ja. Inde i stuen? Ja. Var du også inde i den stue? Ja. Og min mor, hun slog med levrem og alt muligt. Hvem slog hun? Min far. Nå. Hvor var du? I stuen. Gemte du dig? Ja. Hvor? Ja, de havde sådan et skab, det kravlede jeg ind i. Så sagde du og græd derinde? Ja. Og så slås de? Ja. Altid? Ja. Jeg gik i børnehave, så når jeg kom hjem, så var de begyndt at slås. Var de aldrig gode ved hinanden? Nej. Nogle af de 12? Nej. Det var altid uvenner med. Vil du ikke hjem igen? Hvad? Vil du hjem igen? Nej. Jo, jeg var nok hjemme, når jeg blev konfirmeret til min mormor. Og til din mormor? Ja. Der har du det godt. Ja. Men ellers ikke? Nej. Også er på ferie, Ja. for jeg kan lege med mine fætter. Ja. Men du vil ikke hjem der, hvor de slås? Nej. Det er ikke til at holde ud, Nej. når man er en lille dreng og 10 år. Hvornår har du set din mor sidste gang? Det var sidste sommer. Var du hjemme og besøg hende? Ja. Var hun hjemme, da du kom? Ja. Hvad bestiller din mor? Ja, hun rendte med stodder. Regner hun med stodder? Ja. Hvad er det for nogle stodder? Ja. Hvad? Nogle mænd. Nogle mænd. Og så får du lov at være alene hjemme, Ja. når hun regner med stodderne? Er du så bange? Ja. Og så går hun på arbejde om natten. Og så laver hun bare mig, hun giver mig aldrig mad. Hvordan fik du så noget at spise? Det var nogen overfra. Overfra hvad? Overfra, de gav mig mad. Nogle andre? Ja. Er det middag nu? Ja, jeg tror. Ja, det er klokken 12. Det er middag nu. Får du god mad her? Ja. Nu har det jo altså også godt, ikke? Fik du mange smæk af din mor? Ja. Hvorfor kløede hun dig? Det var fordi, jeg sagde noget om det. Om hvad? Om de rendte sammen med hele masse tæsk og alting. Nå, hvem sagde du det til? Til dem, der boede overfor, så sørger de for, at jeg kom hjem. Så må du ikke være der mere. Nu skal vi over og spise til middag. Jeg ved, hvad vi skal have til middag. Hvad? Jeg ved det godt. Hvad skal vi have? Jeg har været over at kigge. Skal vi ikke lige op på deres værelse? Nej, ikke nu. Bagefter? Skal vi gå derover først? Ja. Skal vi godt. Jeg ved, hvad vi skal have. Vil du have det at vide? Ja. Vi skal have æblesuppe og frikadeller.